Se og spil med på kampen mellem Barcelona og Madrid søndag eftermiddag. Du kan gå ind på unibet.dk og logge ind på din konto, så kan du sidde og se kampen helt ganske gratis. Og så kan du se Sergio Ramos få et kort. Der har han fået 5 af de seneste 7 ligakampe mod Barcelona. Han giver også 2 til at få det igen. Og jeg tror, trods fraværet af Lionel Messi, at et kriseramt Madrid-hold ikke kan stille meget op på Camp Nou. Derfor spiller jeg 1-tallet. Barcelona vinder søndag.